Ja, goddag og velkommen til min YouTube-kanal, Share Finder The World. Jeg hedder Michael, og jeg har jo fundet den her Zalando tøj firma, som er rigtig godt. Rigtig mange unge mennesker bruger det billigt og kan købe det ind på nettet, og man kan også, jeg kan ikke rigtig huske, at man også kan købe det fysisk. Jeg tror, det er på nettet, man kan købe det. Og det findes overalt. Det er jo et tysk selskab. En af bestemt det er. Jeg har jo så også været inde at finde, hvad aksen ligger i. Og der har jeg så fundet den her. Den ligger i 25 EU. Det er 25 gange med 7,5. Er det det, man siger, ikke? Siger man i danske kroner, så bliver det 25 gange med 7,50. Og det er lige med, det er forkert. Hvad var det, jeg sagde? 25 gange med 7,50. Og det er lige med. 187,5 koster den, ikke? Ja. Og hvis man kigger her, går vi herover, så er den i 20. Og efter 20, så springer den op. Og nu er vi helt henne i 22. Og den ligger helt nede i 25. Ja. Hvis vi går ind i Holders og ser, hvem er med her, så ser jeg jo en af mine kendte. Vingard er her. Det kan jeg godt forstå, han er, fordi jeg synes også, den ser smart ud, og den går ud. Ikke smart, men god ud. det kunne godt være en god en at gå ud og investere i. Ja, hvad var det, jeg ville sige? Jo, hvis vi lige går tilbage hertil igen, og så siger vi på en dag. Der er ikke noget for en dag, men for fem dage, så kan man se herfra, at den er gået fra 22 til 25. Den sted 3 EU på 5 dage. Det sagde mig godt. På en måned her, så kan I se, at den er kun gået stødt opad. Det er en aktie, jeg godt kunne anbefale, at I gik ind og kigge på. Måske kunne I score lidt penge her i den her svære tid, vi alle sammen lever i. Prøv at se, hvor den har været helt oppe i. Den har været heroppe i den 6. juni måned. Der var den oppe i 36 dollar. Det er dobbelt op. Det er 10 dollar. Okay? 10 dollar. Altså slået 10 EU. Det er det samme. En EU, den står i 7,5, en dollar står også der omkring. Så nogenlunde det samme, ikke? Ja. Prøv at gå ind og læse om den. Jeg tror, det vil være en god aktie at gå ud og investere i. Jeg tror, vi vil kunne tjene penge på den. I hvert fald på længere sigt vil den komme op igen. Det er stensikkert, det vil den. Fordi det er en tøjaktie, og alle folk er gale med alle de her nye, moderne tøjer, man kan købe. Men det var bare lige det. Husk at læse om det, før I køber, og tænk jer om, ikke? Som jeg altid siger. Ja. Hej.